Så til aften en stor historie her i Deadline. 6 piger fra VUC Lyngby kan efter sommerferien ikke længere deltage i klasseundervisningen. Og det er jo som bekendt, I har fulgt historien, fordi de bærer den islamiske klædedragt niqab. VUC har nemlig forbudt tildækkende beklædning, og det betyder, at kvinder, der bærer netop denne islamiske klædedragt, ikke kan deltage i undervisningen, men i stedet må modtage internetundervisning. VUC Lyngby siger, at beslutningen bestemt ikke er et værdipolitisk signal, og begrunder det sådan rent pædagogisk med, at ansigtet giver en fornemmelse for, om stoffet er forstået. Men det er ikke alle, der mener, at niqaben er en forhindring for undervisningen. Jeg mødte tidligere i dag Aya Amal, som på de sociale medier har protesteret kraftigt mod forbuddet. Hun mener netop, at det her forbud er frihedsberøvende. Og jeg spurgte hende, hvad hun præcis mener med det. Jeg tænker, at det er meget mærkværdigt, at de kan deltage i undervisningen på lige fod med andre. Og jeg forstår ikke, hvorfor et stykke stof foran ansigtet skal hindre det. Mm. Og det der siger de jo meget klart derude på VUC, at det gælder ikke kun muslimer, det, fordi læreren skal kunne se dem, de underviser, ellers kan man ikke undervise ordentligt og rigtigt. Ja. Så det er grunden. Ja, det synes jeg er en mærkværdig årsag, fordi nu vil man henvise dem til hjemmeundervisning, som foregår hjemme bag en computerskærm uden ansigter. Ja. Jeg ved godt, at undervisningen formentlig er tilrettelagt på en anden måde, men stadigvæk så virker det bare ikke som noget, der holder ud i virkeligheden. Ja. Men de siger det jo simpelthen, altså det hindrer den frie meningsudveksling, som vi ser som altafgørende forudsætning for en meningsfuld diskussion, for at holde den her åbne kommunikation, hvad der er i den, altså i undervisningssituationen pædagogisk, så må man kunne se hinandens ansigter. Det mener jeg ikke er korrekt. Mm. Altså ganske enkelt, hvis man kigger rundt i andre lande, så fungerer det jo fint. Jamen dog ikke så mange andre lande, kan man sige. De fleste steder, der underviser vi jo. Det er da korrekt, men det er jo ikke noget, altså det er jo ikke noget, der hindrer deres hjerne i at fungere, i at opfatte, i at lære. Altså. Men det er jo alle, det gælder. Altså det gælder også, hvis man kommer med kasket, altså på Vestegnens VUC, der siger kasket, eller en eller anden form for elefanthue. Det synes jeg også er noget pjat. Det synes du også, man skulle have lov til. Ja, absolut. Ja. Hvis du har lyst til at gå med kasket, så synes jeg, at du skal gøre det. Ja. Men kan du, argumentet er jo, at hvis jeg står og underviser dig, jeg kan jo ikke se, hvordan du reagerer, jeg kan ikke se, om du følger med, jeg kan ikke se dit udtryk, der altså i hele ansigtsudtrykket ligger der enormt meget kommunikation. Det kan man godt sige, men i bund og grund, er det dit, eller er det livens problem? Altså, hvis man ikke kan se det med nogen. Er det det? Er det ikke? Jamen, det mener jeg er forkert. Mm. Fordi at jeg tænker, at det må være elevens problem, hvis ikke eleven lærer nok, fordi hun ikke følger med, eller altså. Ja. Altså, jeg kan slet ikke se, at det giver mening. Grundlæggende så tror jeg også, det handler om noget lidt andet, også for de fleste af de mennesker, der følger den her diskussion. Og man kan også se på den måde, at vi sidder her over for hinanden. Nu sidder vi og taler sammen, ikke? Der er jo noget helt grundlæggende galt med ligeværdigheden i vores forhold i kommunikationen nu, ikke? Du kan se mig, du kan se mit ansigt, du kan læse mit ansigtsudtryk. Altså, det kan jeg overhovedet ikke. Jeg kan se dine øjne og prøve helt desperat at se, hvad der ellers foregår omkring vores kommunikation. Ja. Det er jo grundlæggende uligeværdigt. Synes du det? Altså, kan du ikke se det? Vi kan også vende ryggen til hinanden, så kan vi sidde og tale sammen. Det er lidt svært til at tale telefon. Jo, men nu sidder vi jo og taler sammen. Jo. Men det er jo ikke anderledes, end hvis vi havde en telefonsamtale. Jamen, så kan man sige, så sidder vi jo begge to i en telefon. Det er det, jeg siger, vi kan godt finde ryggen til hinanden, så kan vi også tale sammen. Men du køber du slet ikke den der med, når jeg ikke kan se dit ansigtsudtryk, så kan jeg ikke se dig. Jeg køber ikke ind på, at det ikke er ligeværdigt. Jeg tilbyder dig en ligeværdig løsning, vi vender ryggen til hinanden og taler. Det er ikke noget problem. Men, det svarer til at have en samtale i telefonen. Men så køber du også at få en ligeværdig løsning på den her situation, så må man tyde det. Det er det, du efterspørger, jeg imødekommer. En helt absurd løsning vil jo være, at vi sidder med ryggen til hinanden. Absolut, jeg er da enig, men jeg kan ikke se problemet. Jeg forstår simpelthen grundlæggende ikke, at det er et problem. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan ikke se dit ansigtsudtryk. Du kan se mig. Jeg er ikke enig i, at det er det vigtigste, og at det er det afgørende. Nej. Det er jeg ikke. Hvorfor er det ikke uligeværdigt, at vi to sidder her? Jamen, det kan godt være, at du synes, det er uligeværdigt, men det er ikke det samme som... For dig? For mig. Jeg synes ikke, det er uligeværdigt. Jeg synes, det er værdigt, fordi jeg har truffet et valg om mit liv. Ja. Hvis du finder det meget problematisk at tale med en, hvor du ikke kan se ansigtet, så er du jo velkommen til at træffe et valg og sige, jamen hey, så skal vi ikke tale sammen. Mm. Det er dit valg.
Men lige så vel som du har et frit valg, så har jeg. Hvorfor valgte du at konvertere til islam? Det gjorde jeg, fordi at det er min overbevisning, at det er det rigtige for mig i mit liv. Og jeg tror på islam, at det er rigtigt. Og så var det oplagt at konvertere jo. Ja. Hvad var det ved islam, der fik dig til at tænke, at det er den rigtige vej at gå? Når man fordyber sig i islam, både i Koranen, men også sådan i historierne omkring det og baggrunden for det, så er der så mange ting, som giver mening for mig, at det ikke er noget, jeg kan smide væk som værende ikke eksisterende eller ikke rigtigt. Det er simpelthen sandt for dig. Ja, det er sådan der. Det er sandheden for mig. Hvad er det så ved lige præcis den her niqab, der er sandt for dig? Ja. Altså, hvorfor vælger du så sådan, at gå med den? Det er sådan, at i islam, der er tre valgmuligheder. Det kommer an på, hvilken lovskole man følger. Ja. Og man kan vælge at følge, hvor det er tilladt. Og man kan vælge en anden, hvor det er anbefalet, og så er der selvfølgelig den sidste, hvor det er påkrævet. Ja. For mig er det anbefalet. Mm. Så derfor er det også, hvad kan man sige, et frit valg for mig, om det er noget, jeg har lyst til eller ej. Ja. Og du bliver ved med at sige det her og understrege, at det er det frie valg. Ja. For det, du er ikke gift muslims. Det er ikke den vej, det er kommet. Nej, det er ikke. Så du har, det er virkelig at din egen... Det er min egen drivkraft. Det er frit og oplyst valg. Ja, det er det, du siger. Ja. Du har delt en video, hvor en række niqab-klædte kvinder fortæller om det at gå med niqab. Lad os se en bid fra den her. I think it's time for us to tell you about the niqab. This piece of cloth that you call it honors me. It protects me. It tells me my body belongs to me, nobody else. Nobody can tell me how to dress, what to say, how to look, apart from God Almighty. This is true liberation. Liberated from the dictates of fashion and society. This is true freedom, being free from the submissions of man's desires. This is true femininity, because we preserve our beauty rather than being exploited for it. The symbol of oppression is not the Muslim woman, is in fact the Western woman. Hvad er formålet ved at gå sådan klædt? Formålet ved det for mig er, at jeg slipper for at skulle forholde mig til, hvad andre de tænker. I forhold til, om jeg er moderigtigt påklædt, om jeg har den rigtige tykkelse, eller den rigtige figur, eller form. Og det er den ene del af det. Den anden del af det er selvfølgelig den religiøse del. Og det er, at jeg lever op til det, som min Gud har foreskrevet mig. Er det for at beskytte dig som kvinde? Til dels er det for at beskytte mig selv, fordi jeg mener, at det er rigtigt, og jeg mener, at det gør mit liv mere komfortabelt og sikkert. Og det blik, du taler om, og den bedømmelse, du taler om, du skal beskyttes mod, det må jo være det blik, der kommer fra mænd? Ikke nødvendigvis. Hvad så? Sandsynligheden for, at der er en, der kommer og tilbyder mig en øl, når jeg går sådan her klædt, ikke? Den er næsten nul. Det kan vi nok godt sådan være ret enige om. Og det skærmer mig mod rigtig mange ting, som for mig er forkert. For eksempel? For eksempel, at du kommer og siger, jamen vil du ikke have en øl? Ja. Det kan du jo bare sige nej, tak. Det kunne jeg også, men for mig er det bare nemmere på den her måde. Men det, som... Jeg finder frihed i det. Det er jo det, som så ufatteligt få mennesker, der sidder og kigger på det interview, og tænker, hvordan kan det her handle om frigørelse og frihed? Det er jo lige præcis det modsatte. Altså at se på dig gå sådan klædt, så vil man tænke, hun er jo ikke fri. Hun er jo fuldstændig tilhyllet. Men spørgsmålet er, er det deres, eller er det min vurdering af frihed, der gælder? For mig er det min, for dig er det din. Og det synes jeg er okay. Ja. Jeg respekterer din ret til at gå klædt, som du vil. Men hvis der var et problem med den måde, man opfattede kvinder på, det er også det, de siger på den video her. Hvorfor er det som kvindernes lod i livet at reagere ved at dække sig til? Fordi at det har min Gud fortalt mig, at det er sådan, det hænger sammen. Og dermed så bliver det sådan. Ja. Altså. Ja. Det er jo ikke, det er jo ikke, hvad skal man sige, det er jo ikke alene. For mig er det ikke alene et spørgsmål om frihed til at vælge det, som jeg finder rigtigt. Det er også et spørgsmål om, hvad min Gud har fortalt mig, at jeg skal vælge. Men din Gud mener noget skævt jo, vil de fleste mene, om kvindens funktion i samfundet. Det så, synes fordi jeg ikke. Man ser jo også mænd. Vi er også mænd i samfund, hvor kvinder er klædt som dig. Mm. De går, man kan se deres ansigt, man ser, de bevæger sig frit rundt. Mm. Mens kvinderne, de jo går rundt og er dækket fuldstændig til.
Altså, det er den klare kønsforskel, du er nødt til at forklare. Jamen, der er kønsforskel. Udtryk for frihed. Hvorfor? Altså, der er kønsforskel. Hvordan kan det være udtryk for frihed? Manden bevæger sig frit og åbent rundt, man kan se hans ansigt. Ja. Han kan bevæge sig frit, mens kvinden er fordi der er forskel på kønnene, og derfor er der også forskel på, hvad det er, der er frit men for hver en. Forskel, jeg kan slet ikke forstå, at det skal sættes op imod hinanden. Ja. Lige så vel, som jeg selv har valgt at tage det her på. Ja. Lige så vel har en anden kvinde valgt at tage det af. Mm. Det er hendes valg. Ja. En mand har måske valgt at gå med shorts og t-shirt. Ja. Det er hans valg. Det kan også være, at han har valgt kun at gå i langærmet tøj. Det er hans valg. Der er jo ikke nogen, der har tvunget mig til det. Selvom at mænd og kvinder er klædt forskelligt i islam, så er det jo ikke ensbetydende med, at jeg er tvunget til det af nogen mand. For det er jeg ikke. Lad os lige se, hvad vores statsminister mener om den måde at klæde sig på. Regeringen har kun én holdning, nemlig at burka og niqab symboliserer et kvinde- og menneskesyn, som vi afgørende er imod, og som vi ønsker at bekæmpe i det danske samfund. Det repræsenterer et kvindesyn, som vi er imod. Mm. Det er der utrolig mange danskere, der vil mene er rigtigt. Hvad tænker du om det? Jeg tænker for det første, hvordan kan han tale om vi? Hvem er vi? Hvorfor taler han ikke om sig selv? Mm. Jeg vil ikke, altså... Ej, men hvis man spurgte de fleste danske, så vil de nok sige, at den måde, du klæder på, repræsenterer kvindesyn, som de ikke synes er i orden. Men hvorfor skal de gøre sig til dommer over, hvilket kvindesyn jeg finder i orden i mit liv? Ja. Jeg påtvinger ingen at bære samme påklædning som mig. Men det er jo igen det der med, at du bruger ordet frihed. Ja. Ikke? Altså, hvis du taler om det, er en frihed for mig. Så står jeg og tænker, okay, hvis Gud fortæller, at du skal gå sådan klæde, så må det være sådan. Men når du taler om frihed, Så er det, jeg ikke forstår, hvad er det for en frihed, det giver dig at være sådan klædt? Altså, se dig. Altså, jamen, det er jo ikke øjne for Søren. Altså, okay, du kan jo godt gå tæt klædt uden at være... Okay, så forstår du ikke helt, hvad det er, jeg mener. Fordi for mig handler det ikke... Det er ikke alene et spørgsmål om, at der er en frihed i at gå klædt sådan her. Det er lige så meget friheden til at kunne vælge at gå klædt sådan her, hvis jeg vil det. Det er lige så meget der, friheden ligger for mig. Ja. Det er i det frie valg. Lige så vel som alle andre har det frisætter valg. Du? Når du går ned ad gaden sådan der, hvordan føler du dig så mere fri? Jamen det gør jeg bare. Jeg kan ikke forklare det. Det gør jeg. Jeg føler mig mere fri. Også når du sidder over for mig og taler med mig? Ja, det gør jeg. Du føler dig mere fri, end hvis absolut. Du ikke har det sådan på? Absolut. Det er en befrielse for mig at kunne gå klædt sådan her. Hvad befrier det dig fra? Jamen det er jo... Altså over for mig altså, nu, jo, i forhold til, hvis du ikke havde... Jamen det... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, fordi det er inde i en selv. Jeg ved, at det, jeg gør, er rigtigt for mig i mit liv. Og det er frihed for mig. Altså, det er jo ekstremt distraherende, at jeg ikke kan se dit ansigt. Er det det? Altså, det er jo bare for lege. Det er sådan det der, at man, da man var børn, skulle man lege, hvor man ligesom skulle gætte. Griner jeg nu, eller smiler jeg nu, eller ser jeg ked af det ude nu, hvis man kun kunne se ansigtet? Det er en vanesag, fordi altså, lige så snart du kigger på øjnene, du kan også se mine øjne. Jeg kan ikke altså, se, ja. De skifter. Ja, selvfølgelig gør det, men jeg kan ikke se dit, mund, jeg kan ikke se dit hår, din hårfarve. Nej. Jeg kan ikke se dit ansigtsudtryk. Nej. Altså, jeg kan ikke se dig som menneske jo. For mig ser du forsvinder jo helt. Du er ikke et menneske. Ikke se mig som, jeg er ikke et menneske, når du ser mig sådan her. Nej, du er en figur. Du bliver til en figur, ikke? Det synes jeg er tankevækkende. Ja. Det synes jeg et eller andet sted er bekymrende. Det synes jeg faktisk også, vi burde have en debat om. Men det er jo fordi, at der i det at være menneske ligger et ansigt. Mm. Det er ikke, fordi du er muslim. Det er jo ikke, fordi jeg ikke har et ansigt. Nej. Altså, jeg forbeholder det bare for mig selv. Ja. Det der med frihed der, i den fortolkning af islam, som du... Vælger. Du taler om de forskellige retsskoler, og det er jo rigtigt, der er vist 5 i virkeligheden retsskoler, hvor de bliver mere og mere, hvad nogen vil kalde det konservative, andre vil sige ekstreme. Den fortolkning af islam er i hvert fald mere udbredt andre steder end i Danmark. I Pakistan og i Somalia og Irak i islamisk stat, og vi ser nogle billeder fra nogle af de steder her. Er du med på, at kvinder, der går sådan klædt i de lande, jeg lige nævnte, de vælger ikke frit, om de skal gå sådan klædt? Undertrykkelse er altid grimt, ligegyldigt hvad det, altså, hvilket land det foregår. Men de her kvinder, hvem, de vælger ikke selv, vel? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke spurgt de kvinder, jeg kender dem ikke. Altså, vi taler om lande, hvor der er en eller anden form for straf forbundet med, at kvinder viser sig ofte. Men derfor så det er jo ikke et frit valg. Det kan sagtens være, at det er noget,
hver enkelt kvinde ikke selv har valgt. Ja. Og der er nogen af dem, som ikke selv har valgt det. Det? Men jeg vil ikke udtale mig om, hvorvidt alle selv det er klart. Har valgt det. Men hvad synes du om, at kvinder... Jeg synes, det er problematisk med undertrykkelse, ligegyldigt hvilken form, hvilket land, uanset hvem, der gør det. Så de kvinder, de skulle selv have lov til, de skulle have lov til at tage deres niqab af, hvis de vil. Det synes jeg absolut. Det er jo det, der virker så ufatteligt provokerende, ved at tro på mange mennesker, egentlig også mig, at du påstår, at det er et frit valg, fordi over for de her mennesker, der viser du jo præcis det modsatte, at du som fri kvinde vælger at gøre det, som de er tvunget til. Du burde vel gøre præcis det modsatte. Hvorfor burde jeg det? Fordi at du viser jo de her mennesker, at du som fri kvinde i et demokratisk land, hvor du netop kan gøre, som du har lyst til, vælger at gøre præcis det, som de er tvunget til. Gør det dem mere fri? Jamen, det gør dem mere fri? Jeg vil tro, det gør dem mere ensomme. Det gør dem mere efterladt på perronen. Du siger i hvert fald til dem, at den kamp må de kæmpe alene. Det synes jeg på ingen måde. Hvorfor ikke? Det synes jeg på ingen måde, fordi jeg bliver ved med at påpege. Jeg mener også, at de her kvinder, som eventuelt er undertrykte i andre lande, de bør have et frit valg. Og det synes jeg ikke er at efterlade dem på perronen overhovedet. Lad os lige se den sidste lille bid fra den video fra Facebook, som du har delt. Is why we present to you Islam. We want to give you the solution for a society that is spiraling backwards. Islam is in fact a religion to take this society forwards. To finally restore the much needed honor, dignity, respect. Not to just women, but men too. In fact, all of mankind. And so to conclude, it's time for you and I to join the campaign. To join the campaign, altså være en del af den her kamp, hvor man ender med at se klæde sig sådan. Jeg har delt den her video, fordi at jeg tænker, at den på mange måder forklarer nogle bevæggrunde for det. Det er ikke mig, der har lavet videoen, og derfor tænker jeg ikke, at synes du, det har noget med mig at gøre. Jeg har ikke tænkt mig at presse ned over andre kvinders hoved, at de skal bære den samme påklædning som mig. Synes du, alle bør burde gå klædt som dig, hvis de var rettroende muslimer? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er et individuelt valg. Alle skal stå for regnskab for det, de gør, og deres handlinger på et tidspunkt, og det er deres valg. Men der må man jo så igen sige, at et lille bitte mindretal af muslimske kvinder i Danmark og også i resten af Europa har valgt at gøre, som du. Ja. Det må jo være, fordi at andre kvinder, som opfatter sig selv som religiøse muslimer, de mener, at det er simpelthen, det er alligevel for langt ud af det der. Og det er jo okay. Ja. Det er jo deres valg. Ja. Men gør det min valg mere forkert? Mm. Hvorfor? Det forstår jeg ikke. Du taler også jo om frihed. Når du ser ud over samfundet, eller det samfund, som du synes er det rigtige, mener du så for eksempel, at homoseksuelle skal have lov til at udtrykke deres homoseksualitet frit? Ja, det synes jeg. Men nu vælger du det, du selv synes for den lovskole, du henviser til, fordi det er jo simpelthen forbudt. Mm. Det er jo forbudt. Ja, homoseksualitet er forbudt i islam. Ja. Det er korrekt, og i et islamisk samfund, så vil det heller ikke fungere på samme måde. Men nu bor vi altså i Danmark. Ja. Og det, homoseksualitet er en faktualitet i Danmark. Ja. Det foregår. Men synes du, at de... Lige så vel som jeg forventer, at andre mennesker kan vende ryggen til mig, og se den anden vej, hvis de har et problem med min påklædning, lige så vel kan jeg gøre det, når jeg ser og oplever noget, som jeg finder forstyrrende. Så hvad er det for et princip, det handler om det her for dig? For mig handler det om friheden til egne frie valg. Mm. Og friheden til at... vente om, hvis man ikke kan holde ud og se på det. Ja. Jeg tænker, at selvom vi er uenige, så kan vi vel godt leve omkring hinanden. Jeg synes ikke, det er et problem. Tak, fordi du kom.